I en verden, hvor livet betragtes som et eventyr. You talked about your ass, your tits, even your feet. My feet? Med både gode og onde væsner. Franny and John are fooling around with each other again. They're perverts. Why do you like me? I don't know, I just do. En verden med stor glæde og stor smerte. You're raping her! Human beings are remarkable at what we can learn to live with. You know Franny, she's open to anything. She's with Ernst. I love her too. Not like I do! Yes, like you do. Jodie Foster, Rob Lowe og Natasha Kinski i filmatiseringen af John Irvings bestseller Hotel New Hampshire. Mandag kl. 21 på Kanal København. Til sidste døgn. Min stemme lever vist også på det sidste døgn. Kanal København er tilbage med reportager herude fra pladsen. Roskilde 95! Det er os, der går i seng nu kl. 8.